Ærede publikum, mine damer og herrer. Læn dem godt tilbage i sædet, spænd sikkerhedsselerne, slå ørerne ud og hør efter. For nu kommer der, landene snart her i biffen, en fantastisk film. Du skide i hattet. Nu skal de få at vide, hvem Inger Marie Moe er. Jamen mor, er du blevet splidt og ravende gal? Felix er ikke noget menneske. Felix er en kat. Kommer du her og anmelder en kat? Det er en meget fin kat. Og jeg vil faktisk udlove en dusør på 10.000. 10.000? Så er det sgu nok løgn. 10.000 kroner for en kat? Det er en fed historie. 50.000 for en kat? Er du åndsvæg, mand? Jeg siger, der er en, der efterlyst kat af 50.000. Det er godt nok en hård banan. Jeg er detektiv. Privat detektiv Hovard. Hovard skygger. Hovard udspionerer. Hovard er på efterforskning. Hovard opklarer. Hovard går i forbund med politiet. Oh shit. Han vikler sig ind i og møder den store, barske verden i form af narkotikagangsteren Dennis. Dennis, som gemmer sig bag en pæn borgerlig facade. Må jeg være så indiskret og spørge, hvad bestiller de? Og vi går videre med næste indslag. God aften, fru Måge. I næste afsnit af... Mor? Jamen, det er mor!